Jamen, hvis vi skal tage den helt tilbage, så noget af det første, jeg kan huske omkring musik overhovedet, det er, at jeg starter et Beatles coverband i børnehaveklassen. Og det, det gik aldrig helt, som jeg gerne ville have det. Folk gjorde ikke det, jeg ville, og ja, vi kunne ikke spille musik, hvis vi lå på papkasser. Kæmpe fan af Beatles, og kæmpe fan af Michael Jackson senere, og så på et tidspunkt, så begynder jeg hiphop, da jeg blev teenager. Og så får jeg på et tidspunkt, da jeg netto med min mor, kan jeg huske, og så køber vi noget, der hedder EJ, som er sådan et rigtig, rigtig dårligt musikprogram. Men man kan alligevel tage nogle, man får den der følelse af, hvad et musikprogram er, og der skal være nogle loops af nogle forskellige ting. Og så går det nogle år, og jeg begynder at spille i nogle bands, og spiller punk i mange år. Det kommer ved at faktisk blive rimelig etableret i punkscenen med et band, der hedder Filefix. Og så på et tidspunkt begynder jeg på produktionsskole, og møder en fyr, der laver hiphop. Han har lige fået lov at låne nogle penge i banken, og han har købt et MIDI-keyboard og et lydkort, og begynder at hænge ud med ham. Han mister langsomt interessen for at lave musik, og så bliver jeg lidt ved, og jeg får lov at låne nøglen til hans lejlighed, så jeg kan bare sidde oppe ved ham og producere. Begynder vi bare at lave instrumentale hip-hop beats i nogle år, og så på et tidspunkt, så er en af mine venner, Johan hedder han, Shatterhands, laver også musik stadigvæk, han introducerer mig til Madlib og J Dilla, og så er jeg sådan, okay, vildt, at hip-hop også kan være på den måde. Og så bliver det lidt mere abstrakt den vej. Og så bliver jeg yderligere interesseret til Flying Lotus og Brainfeeder. Og det tager igen også gør musikken mere abstrakt og giver en hel masse flere muligheder, end jeg synes hiphop gjorde på det tidspunkt. Og der kommer hele den her bølge af wonky beats og sådan skævt hiphop og sådan nogle ting, som jeg bliver rigtig fascineret af. Jeg har i nogle år så lavet instrumentale beats, også under navnet Roger Beattaker. Fra Roger Beattaker, hvis I ved, hvem det er. Som er sådan en fløjte slakkerhelt, min mor hørte meget. Og så samlede jeg ham. Og så synes jeg, det var sjovt at kalde mig Roger Beattaker. Så jamen, jeg har lavet beats i nogle år under det alias. Og begyndte at lave sådan lidt mere wonky, skæve ting. Og så for nogle år siden, så tager jeg lidt mere drejning til nogle lidt mere housede vibes, kan man sige. Men jeg synes hele tiden, at sådan, omdrejningspunktet for det har været sådan det melankolske og det svævende og sådan det drømmende univers. Og så er det altid meget samplebaseret stadigvæk. Altså, og det er tydeligt, tror jeg, at jeg kommer fra hiphoppen i den måde, jeg arrangerer mit musik på stadigvæk. Jamen helt sikkert, som altså, der har været meget personer, der har betydet rigtig meget for mig. Blandt andet min ven, der jeg mødte på produktionsskolen. Og Johan Shatterhands der, vi havde et hip-hop-kollektiv, der hed Secondhand Smoke, i nogle år, hvor vi spillede mig og ham og en, der hedder Jonathan Ripclaw, hans kunstnernavn. Og vi lavede rigtig meget instrumental hip-hop sammen og sad og producerede sammen. Og det gjorde et kæmpe stort indtryk på mig, den mulighed, der var for, at vi bare frit kunne klippe i alt muligt og bruge alle mulige bidder til at skabe vores egen lyd. Og på det tidspunkt, der var det bare, der var det helt vildt sjovt, fordi det savner jeg lidt ved hiphoppen, at vi lavede så mange sketches, og vi klippede Bamse og Kylling sammen med Kung Fu-film, og hele den der ting med at kunne klippe ting sammen, det gjorde et kæmpe stort indtryk på mig. Så hele det der med at sample blev rigtig meget det, der var drivet i at lave musik for mig, og finde de gamle ting, og at kigge i plader, og kigge på bånden, og så hele det med at lede var rigtig meget det, der fik mig til at kunne blive ved med det, fordi så blev inspirationen, det var hele tiden, man skulle hele tiden lede efter inspirationen, og det gjorde, at man hele tiden var i gang på en eller anden måde. Steder, der kan jeg huske, at for nogle år tilbage, der var det som om, der kom, der skete en hel masse ting, da hele den der wonky-bølge den startede, det var som om, at folk fra hiphop, og folk fra dubstep, og folk fra house, de lige pludselig blev samlet lidt under samme scene. Jeg ved ikke, om man har nogle konkrete locations, men der kan jeg huske, der var rigtig mange koncerter i København, hvor folk ligesom mødte hinanden på kryds og tværs. Og det var som om, at det var med til at åbne folks genreforståelse, og det hele blev lidt mere svævende mellem genrerne.
og gjorde rigtig meget, at folk blev influeret af hinanden. Ikke? Altså nogle gange, så synes jeg desværre rigtig meget, at det er en tvangsproces, at man skal hanke op i sig selv og sige, nu skal du lave noget. Og så, når den proces er i gang, så finder jeg rigtig meget altså inspiration i, melankolien i livet og efteråret. Nu kommer det, der plejer at være den mest produktive fase for året. Synes jeg, at sommerperioden plejer at være lidt mere ud at spille og ud at have det sjovt. Altså man kan sige, hele den fase, jeg var i gang med det album her, det har været en rigtig lang periode. Men det, der har været omdrejningspunktet for den udgivelse her, det har været, den kommer til at hedde Turquoise, og alle numrene har, er opkaldt efter en farve, og der var det hele bare stemning, at alle tingene ligesom skulle være, ja, det her, det kunne lyde grønt, eller det her, det kunne lyde blåt, og det overordnede var så Turquoise, at det hele var let, og det hele var svævende, og drømmende, og have den her ferieagtige, sur, blåt, vandagtige stemning. Så der har jeg, på det her, der har jeg virkelig gået for bare at lytte til mig selv og sige, hvis jeg gerne vil høre den her fire akkorders progression, der bare lyder poppet og lækkert, så er det bare den, jeg skal lave. Kommer sirenerne med? Ja, som sagt, så der har det handlet rigtig meget om stemninger, og hvad for en stemning man selv var i, og ja, hvad for en stemning med årstiden tillod en at være i stemning til. Årstiderne, den dejlige danske sommer og natur, er helt sikkert med til at forme det på en eller anden måde. Ikke? Der, hvor jeg begår mig, det er meget sammen med folk, der laver hiphop og laver instrumentale ting. Altså, jeg har en følelse af, at i vores omgangskreds, der er ved at ske nogle ting i forhold til, vi holdt nogle møder i forhold til, at vi godt kunne tænke os flere events. Og igen, så tror jeg, det er vigtigt det her med, at de forskellige genrer mødes med hinanden meget mere. For netop at influere hinanden og gøre de her, skel mellem genrerne, gøre dem mere flydende. Ikke? For det er virkelig der sker nogle spændende ting. I forhold til mine egne ting, der synes jeg, det er svært at svare på, om jeg går tilbage eller frem, om jeg ser tilbage eller frem. Altså, man kan sige, lige nu, der har mange af de produktioner, jeg har lavet, handlet meget om at bare komme ud i forhold til at spille nogle ting, jeg synes, der var bangeren eller slå hårdt, samtidig med, at det så nogle gange var de her melankolske, svævende, drømmende ting. Altså, det er noget, jeg har tænkt rigtig meget på tidligere, og som jeg prøver at slippe så meget som muligt. Altså, selvfølgelig nogle gange, så laver man noget, man godt hører. Det her, det bliver godt til publikum. Men jeg prøver så vidt muligt at tænke, at det skal være for mig selv. Og hvis det virker for mig, så virker det sikkert også for nogle andre. For før i tiden, da jeg var yngre, der betød det rigtig meget, hvordan vil folk opfatte det her, hvordan vil det virke, og er det cool nok, og er det banger nok, og sådan nogle ting. Og det prøver jeg at tvinge mig selv til at lade være at tænke på. Og jeg har også det sidste års tid lavet en del ambient, som kun har været for mig selv. Som er, hvad kunne jeg godt tænke mig at falde i søvn til? Så har jeg lavet 10 minutters nummer, der ligesom er til det. Og det er helt vildt befriende, fordi så er det kun for dig selv, og så åbner du virkelig op for nogle ærlige ting. Ikke? Så den proces vil jeg rigtig gerne tage mere med ind i min egen musik. Som så selvfølgelig også er til et publikum, men som jeg gerne vil have, har den der 100% ærlighed omkring det til mig. Og så er der nok nogle andre mennesker, der har det lidt ligesom mig, eller opfatter tingene på samme måde, eller hører det samme, som jeg hører i det. Ikke?